Hej, og I kan høre mig? Ja. Ja, jeg skal tale lidt om fred i sindet. Og det har jeg sådan tænkt lidt over, hvordan skulle jeg formidle det på 10 minutter. Jeg har talt rigtig meget i andre foredrag om tanker. Men denne gang griber det lidt anderledes an. Og jeg har taget nogle af Martinus' citater og sat op i en PowerPoint. Og så prøver jeg at tale lidt om det, og så læser jeg op. I kan selvfølgelig også selv læse, men det er også meget rart lige at få det læst op. Og det er sådan, jeg vil gå til det i dag. Ja, hvorfor jeg også? Det er også fordi, jeg bruger faktisk sådan nogle citater til hverdag. Fordi det sætter mig ligesom lidt ind på bølgelængde med åndsvidenskab. Så man ikke skal ned i en bog og sådan noget, så er det rart at have de her citater. Ja. Meningen med menneskets liv er, at det lidt efter lidt skal blive en åndelig sol, der befordrer livskraften og sender til lys til alle sider i form af intensificeret følelse til gavn og glæde for alt og alle. Ja, på samme måde som solen er en kilde til lys og livskraft til alt levende, kan et menneske, der opnår en høj grad af åndelig oplysning og bevidsthed, blive en kilde til inspiration, vejledning og positiv indflydelse på andre. Meningen med menneskets liv er ifølge Martinus, er at opnå åndelig vækst og udvikling. Og igennem denne udvikling bliver en kilde til lys og kærlighed, der beriger alt og alt omkring os. Et hver menneske er som en magnet, der tiltrækker netop de begivenheder og medvæsener, som kan bibringe de erfaringer og oplevelser, som det i øjeblikket mest trænger til. Mennesket er i stand til at tiltrække begivenheder og medvæsener i overensstemmelse med dets eget bevidsthedsniveau og åndelig udvikling. Martinus beskriver ofte mennesket som en slags magnet, der tiltrækker oplevelser og medvæsener, der passer til dets aktuelle behov for udvikling og vækst. Lyset i betydningen viden og videnskab er stærkt tiltagende, men varmen, næstekærligheden, skorter det endnu meget på, og kærlighed kan ikke læres på universiteter eller læreanstalter. Den læres kun i livets egen skole, gennem skæbnedannelse fra liv til liv. Martinus bemærker, at mens viden og videnskab repræsenterer, at lyset er i stærk vækst og udvikling, mangler der stadig meget i forhold til varme og kærlighed, som for den menneskelige trivsel og harmoni. Han antyder, at kærlighed ikke kan erhverves gennem traditionelle uddannelsesinstitutioner og ved blot at opsuge intellektuel viden. I stedet understreger han, at kærlighed kun kan læres gennem livets egne erfaringer og skæbneformer, som mennesket gennemgår fra liv til liv. Da alle tanker er strålekraft, der ikke blot gennemstrømmer og ledes gennem hjernen, men også gennemstrømmer atom- og mikrostrukturen i både blodet, muskulaturen og nerverne, bliver det ikke lige meget, hvilke tankearter, der således går gennem organismens mikroliv og organer. Martinus påpeger, at tankerne ikke kun er den mentale proces, der foregår i hjernen, men det er en strålekraft,
der gennemstrømmer hele menneskets fysiske og energimæssige struktur. Tankerne påvirker hver enkelt celle, hver muskel og hver nerve i kroppen, og det påvirker også vores mikrovæsener i organismen. Martinus siger også, at vi skal være opmærksom på, at kvaliteten af ens egne tanker, da de har en direkte indvirkning på kroppens funktioner og sundhed. Det vil sige, at det er også, hvad vi tænker om andre mennesker og sender ud. Og destruktive tanker, det forårsager ubalancer og sygdom. Og det er aldrig andres skyld. Jo mere man bliver klar over det, desto mere befrier man sig fra vredens og bitterhedens lænker, som man har bundet sig selv med. Martinus påpeger, at det er en fejltagelse at skyde skylden på andre. For ens egen negative følelse som vrede og bitterhed. Ved at erkende dette faktum og tage ansvar for ens egen reaktioner, kan individet frigøre sig fra de negative mønstre, der binder de negative følelser og opfattelser. Ved at indse, at ens reaktioner er en refleksion af ens egen indre tilstand, og ikke nødvendigvis et resultat af eksterne omstændigheder eller andre menneskers handlinger, kan man begynde at arbejde hen mod indre fred og frigørelse. Når man med sin intelligens prøver at forstå, at alle mennesker står på forskellige udviklingstrin, får man efterhånden kræfter til at tilgive alt og alle. Når man erkender, at alle mennesker gennemgår deres egen unikke udviklingsproces og står på forskellige niveauer af åndelig, mental og følelsesmæssig modenhed, kan man begynde at udvide sin forståelse og medfølelse for alle andre. Langsomt dæmmer det for menneskeheden, at vi i virkeligheden alle er borgere i en uhyre rig verden, og at årsagen til vores nuværende elendighed alene er at finde i vores eget sind. Martinus påpeger, at menneskeheden gradvist begynder at indse, at vi alle er en del af en enormt rig verden, hvor ressourcerne er tilstrækkelige til at opfylde alles behov. Problemet med elendighed og lidelse, som vi står overfor, skyldes ikke en mangel på ressourcer eller muligheder i verden omkring os, men snarere er det resultat af vores egen mentale tilstand og kollektive handlinger. Nu er kærlighed ikke blot et klap på kinden. Det gælder om, er at gøre det, der er i den givne situation, er det kærligste at gøre, uden nogen form for vrede, bitterhed, skuffelse og irritation. Man kan da godt irettesætte et andet menneske med en venlig og kærlig måde, uden at slå en bord. Ifølge Martinus er kærlighed ikke blot en overfladisk gestus, men et dybtgående tilgang til livet, hvor man handler med medfølelse og hensyn til andre, uden at blive fanget af negative følelser som vrede, bitterhed og irritation. Han understreger, at ægte kærlighed ikke nødvendigvis indebærer en passiv accept af alt, hvad andre gør eller siger. Det handler i stedet om at handle på en måde, der er det mest kærlige og gavnlige for både sig selv og andre. Selv når man skal korrigere eller irettesætte. Dette kan gøres på en venlig og kærlig måde, uden at der behøver at være plads til vrede og irritation. Når mennesket er begyndt at fjerne sig fra meget af det, der er skik og brug, vil det let komme til at føle, at det står ene med sine tanker og ønsker,
Men når det lærer de love at kende, der ligger bag bønnens magt, og forstår at bruge den, vil det mærke, at det aldrig er i, men at der står stærke åndelige kræfter bag den forvandling af jord og menneskeheden. Det nu er ved at blive bevidst medarbejder i. Men de allerfleste mennesker eksisterer denne tåbelige overtro, at han skal være anderledes, og hun skal være anderledes, og det er da forfærdeligt, at han er sådan, og hun er sådan. Men det er slet ikke forfærdeligt. Det er ganske naturligt. Hvordan skulle en tyv i dag være andet end en tyv? Hvordan skulle en morder være andet end en morder? Hvis han kunne være noget andet, så kan de tro, at han var det. Hver eneste kærlige tanke, der sendes fra et væsen til et andet, ligegyldigt hvor de væsener befinder sig, vil gå ind i det andet væsens aura. Og når væsenet kommer på bølgelængde med de overførte tankekoncentration, vil den glide ind i væsenets dagbevidsthed, bevidste oplevelser. Og det vil altid være en forstærkning af et andet væsen, hvis den forbindes med en tankekoncentration på guddommen. Martinus beskriver, hvordan kærlige tanker, der sendes fra et væsen til et andet, trænger ind i modtagerens arve. Hvilket er det energifelt, der er omgivet et hvert individ? Når modtagerne er i resons med den kærlige tanke, vil den integrere i dens bevidsthed og blive en del af det daglige oplevelse. Det centrale budskab i citatet her er, at kærlige tanker har en forstærkende virkning på modtageren. Når de er forbundet med en tankekoncentration på guddom eller en højere bevidsthed, får en endnu større kraft og betydning. Dette perspektiv understreger vigtigheden af bevidst at vælge at sende kærlige tanker til andre, da de ikke kun påvirker modtageren positivt, men også bidrager til at skabe en atmosfære af kærlighed. Af kærlighed. Det var egentlig det, jeg ville sige, og håber, I fik lidt ud af det. Tak.